Milo? Kom, dreng. Ja, det var godt, skat. Godt. Så, det vidste jeg, skat. Ja, hun ved ikke, hvordan hun skal komme ned, hva'? Bertha? Milo. Bertha, kom. Bertha, kom her. Nilo, kan du komme ned fra hende der? Hun har ikke løbet, du. Så kan vi lige gå ned her. Og der er der. Det var godt, Bertha. Bertha? Bertha? Kom, skat. Nej, det har hun sgu ikke tid til. Det er godt. Det er også hele meningen. Det er, at hun skal synes, det er hyggeligt. Altså. Godt i træet.